Stod det til mig, skulle du være her. Du skulle være i skole klokken 8. Stod det til mig, skulle du sidde på den stol lige nu. Stod det til mig, havde du mødt til idræt. Du skulle spille tennis sammen med Dennis, men det er for sent. Det er ikke dig, der smasher til den bold. Yeah. Du har fået et syvtal i alting. Det var det, jeg kunne give dig uden chancen for at give dig 12 igen. Det, der gør mest ondt. Du er ikke i skole nu, du bliver hjemme nu. Er noget, jeg ikke forstår. Det, der gør mest ondt. Ja, det, der gør mest ondt. Kommer til idræt, kommer til engelsk, også til fysik er noget, vi håber, der sker. Men du er ikke i skole. Det er det, der gør mest ondt. Det er ikke kun mig, der har taget et valg. Du kunne ikke spille, selvom du ville. Det er ikke kun dig. Jeg kunne lære dig at spille, men gik min vej. Yeah. Jeg lod dig sikkert vente alt for længe. Du ville se på dyr, men vi skulle se på sø. Jeg tænkte mig om. Nu er det klart for mig, det er min fejl. Du har fået et syvtal i alting. Det var det, jeg kunne give dig uden chancen for at give dig 12 igen. Det, der gør mest ondt. Du er ikke i skole nu, du bliver hjemme nu. Er noget, jeg ikke forstår. Det, der gør mest ondt. Ja, det, der gør mest ondt. Kommer til idræt, kommer til engelsk, også til fysik er noget, vi håber, der sker. Men du er ikke i skole. Det er det, der gør mest ondt. Hvad hvis jeg venter på dig lidt endnu? Yeah. Selvom jeg ved, du ikke kommer nu. Det gør mest ondt. Det gør mest ondt. Du er ikke i skole nu, du bliver hjemme nu. Er noget, jeg ikke forstår. Det, der gør mest ondt. Ja, det, der gør mest ondt. Kommer til idræt, kommer til engelsk, også til fysik er noget, vi håber, der sker. Men du er ikke i skole. Det er det, der gør mest ondt.